Hej, mit navn er Nikolaj Juhl, og jeg kommer fra Tejlelund. Jeg vil gerne sige tillykke med din nye leasingbil, og her gennemgå nogle af de væsentligste funktioner i bilen. Jeg vil her prøve at gennemgå en Insignia Edition. Hvis din bil er udstyret med Turpakke Plus, så vil jeg bede dig om at se på den video, der ligger her på siden, som beskriver pakken alene. I motorrummet er der ikke så mange ting, du som almindelig bruger af bilen skal bruge til noget. Der er dog ganske få. Her har du oliepinden, hvor du har mulighed for at kontrollere bilens oliestand. Og helt over i højre side her har du mulighed for at påfylde sprinklervæske. Her i midten har vi radioen. Den tænder og slukker vi på den lille af de runde knapper ved et tryk. Den fungerer også som volumenknap. Der er 6 forvalgskanaler, hvor man kan kode sine favoritkanaler ind. Udover det har vi herovre en knap, der hedder TP, hvor du slår trafikradio til og fra. Trykker du på knappen Config, vil du komme ind i bilens konfiguration. Der styrer du rundt ved hjælp af den store drejeknap, hvor du vælger ved at dreje på den, og når du har fundet noget, du gerne vil ind i, trykker du på den for at indstille. Du går tilbage ved tryk på Back-knappen. I tonemenuen har du mulighed for at indstille lyden. Det samme gør sig gældende. Du skal igen bruge den store drejeknap for at indstille og tryk for at vælge. I venstre side af radioen har du mulighed for at vælge indgangene, øverst radio, CD og endelig telefon, hvis din bil er udstyret med dette. Øverst i venstre side her har du ESP-knappen. ESP er som standard slået til bilen. Du har dog mulighed for at slå det fra, hvis du sidder fast i et glat område. Helt over til venstre har vi Eco-knappen. Den styrer, hvorledes om din bil har start-stop eller ej. Er den slået til, vil bilen gå ud, når du holder for et lys eller lignende, og er den slået fra, så vil den køre som normalt. Nederst i midterkonsollen har vi klimaanlægget. Klimaanlæggets temperatur styres med knappen til venstre, og auto hernede styrer blæserhastigheden. Ønsker du at stille anlægget manuelt, drejer du på knappen til højre, hvor du stiller blæserhastighed. Jeg vil dog anbefale, at I altid kører med knappen på auto. Længst til højre har I mulighed for max blæs på frontruden til afisning og elbagrude, ligesom der er sædevarme i højre og venstre side. I højre side af rattet har du mulighed for at stille volumen på radioen. Du har mulighed for at vælge, hvilken kilde den skal afspille. Og er din bil udstyret med Bluetooth, har du mulighed for at svare din telefon og lægge den på. I venstre side af rattet er din fartpilot. Et tryk på denne knap tænder fartpiloten, og et vip nedad her aktiverer fartpiloten. Du slår fartpiloten fra ved at trykke på knappen her, eller røre din bremse. Vil du genoptage den tidligere fart, har du mulighed for at trykke opad her, og bilen vil selv accelerere op til den ønskede fart. Sædet har mange indstillingsmuligheder. På det forreste håndtag kan du mekanisk påvirke sædet, så sædebunden den kipper, og du får støtte op under dine knæhaser. Den runde knap her styrer din lindestøtte, hvor du har mulighed for at styre lindestøtten i 2 niveauer. Knappen med pilene her styrer højdereguleringen af sædet, og det sidste håndtag her er en mekanisk påvirkning af ryglænen, hvor du vipper det frem og tilbage. Når bilen er låst op, er tankdækslet også låst op, men åbner du ved et let tryk, og så er der adgang til dieselpåfyldningen. Bilen kører 30.000 km eller 1 år imellem hvert service. Man bør dog med jævne mellemrum trække oliepinden og kontrollere oliestanden. Jeg anbefaler også, at man efter 1500 km trækker oliepinden og kontrollerer, at alt er som det skal være.